Her har vi valgt at tage forskud på vejret. Blandt andet sådan, at vi lige skulle få af, hvordan det vil være, når det er rigtig, rigtig godt vejr til Classic Race 2012. Heroppe i panelet har jeg samlet nogen, som gerne vil fortælle jer lidt forskelligt, kan man sige, om Classic Race og har nogle forskellige indgangsvinkler til det. Det er over fra min højre side, Claus Bæk, som er bestyrelsesmedlem i Classic Race. Det er Flemming Victor Andersen, som er racerkører og har også lidt andet på programmet, nemlig omkring lidt CO2 og lignende lidt senere. Det er rødmand og repræsentant fra Aarhus Kommune, rødmanden fra Majestatens anden afdeling, Benjamin Simsek. Det er en af vores rigtig, rigtig gode ambassadører, Martin Jørgensen, jeg ved ikke, vi kender ham, men en daglig fodboldspiller og skal skynde sig hjem og træne til i aften, tror jeg måske. Ja, og så er det vores hovedsponsor fra Ares Forsikring, Morten Dissing. Jeg vil godt lige indlede med at sige en tak til Aarhus Kommune, til Aarhus Gruppen, til Erhvervslivet i Aarhus som helhed. Vi har kontakt med mere end 300 virksomheder i forbindelse med Classic Race 2012. Vi har det sådan, at vi gerne vil lidt senere udforme en faktaark her, og så kan vi udlevere det, sådan I ved lidt mere om tallene her omkring. Jeg vil gerne sige, at Classic Race Aarhus er en fond. Det er en velgørende fond, hvor hvis og når at det giver lidt penge i kassen, ja, så går pengene til at støtte børns trafiksikkerhed i Aarhus, samt en grøn udvikling af biler. Tidligere har det jo været sådan, at vi har haft lidt underskud, så derfor garanterer vi i år for, at der kommer en udløgning, blandt andet ved lidt kørsel på banen og nogle andre aktiviteter, så hvorfra pengene går direkte til børns trafiksikkerhed. Angående 2012, måske skal jeg lige sige omkring 2010 og 11, vi har jo haft 2010, hvor vi startede op med 10.000 tilskuere. Herude vi har 2011, hvor vi fortsatte med 20.000 tilskuere, og så håber vi selvfølgelig, at vi kan fortsætte den trend, og vi har bare i bestyrelsen ikke været højere op end de 25.000, som tro, vi har håber noget andet, men det er selvfølgelig sådan, det er. Det, der er anderledes, og det er rigtig meget anderledes i 2012, er, at vi har lavet en aftale med TV3, som bygger deres studie op ad Nikos Strandvejen og sender Formel 1 fra Valencia og noget fra Aarhus, hvordan overledes, det ved kun TV3 PT, men sådan, at der kommer noget dækning fra, og der bliver optaget racerløbet, sådan det bliver sendt på et senere tidspunkt. Vi arbejder på og har faktisk indgået en aftale, en 5-årig aftale med Aarhus Kommune, om at der skal være Classic Race fra nu af og frem til 2017, til man forhåbentlig og formentlig bliver kulturhovedstad her i Aarhus. Vi har lavet en aftale med DASO, det internationale motorsportsforbund, om, at vi har fået en 5-årig promotoraftale, således at vi i de næste 5 år med aftalen for Aarhus Kommune og med motoraftalen med DASO med via kan køre motorløb, køre galeløb på Jylland og Fyn, sådan at det er os, der gør det, hvis der kommer andre galeløb, kan man sige. Vi har til 2012 inden for de motoriserede aktiviteter Formel 1. Vi har en gammel Ronnie Petersens bil, vi har Ferrari. Vi har lokale folk, der vil køre i Honda, og det er blandt andet Flemming Victor, der skal ud og køre Formel 1. Vi har GT-klasser, vi har, som I kan se, en hel del udstillingsbiler, og her udenfor, ja, der holder jeg den bil, som Montgomery kørte i maj måned 1945, dengang Danmark blev befriet. Den har vi fået lov til at låne og have her i Aarhus, indtil og med Classic Race. Til Classic Race, der kommer der selvfølgelig også biler fra de øvrige dele af kongehuset, nemlig fra den 9. som dronning Margrethes, den første hun havde, sådan der bliver noget at se på af den vej. På selve dagene, jamen der afholdes der 25 års jubilæum for Ferrari F40.
Der findes i Danmark omkring 10-11 Ferrari F40 biler, til trods for, at der kun er bygget ca. 1300 af dem. Og de 8-10 af dem, de skulle gerne komme her til Aarhus. Og samtidig med, vil vi sammen med Ferrari, når vi afslutter løbet, og det er for at holde lidt på at lige på det sidste, så vil vi gerne afslutte selve løbet med omkring 100 Ferrari, gerne røde, kørende rundt på banen herude. Der vil være forskellige form for konkurrencer, Concours de Kudlup, hvor at der er nogen, der går rundt og kigger på bil og på påklædningen som sådan, og får det til at passe sammen. Så vil vi for pressen og for offentligheden på dagen, der vil vi præsentere en nok, vel nok den eneste i hele verden, vil jeg tro, nemlig en 4-gears 60 hestes blyantspidser. Med fire fremadgående gear og en bakgear, jeg ved ikke, hvordan blyanten kommer til at se ud, når den bliver bakket, men en helt speciel opbygning af den, som vi vil få til at stå og huske, og alle byens skolebørn, at de kan komme og få spidset blyanterne. Det her er nemlig et arrangement for hele familien, og ikke kun motorløb. I går var der mere end 100 børn samlet herhen på Rudolf Steiner-skolen, i det, at vi jo starter ud fredag eftermiddag med sæbekasseløb, og byens SFO'er og byens skoler er i gang lige nu med at bygge sæbekasser, og de 100 af dem var samlet herhen, og de glæder sig rigtig, rigtig meget til at komme ud og indvide banen fredag kl. 12.30. Vi får i år selvfølgelig, har vi nær sagt, traditionen tro, må jeg hellere sige, hans kongelige højhed, prins Joachim, til at deltage både på banen og til forskellige arrangementer uden for banen. I modsætning til tidligere vil der være rigtig, rigtig meget optræden og aktiviteter rundt omkring. Der bliver opstillet to scener. En børnescene og en voksenscene i Goodluck Street, hvor der vil være optræden dagen igennem. Når man kommer lørdag morgen, så skulle man gerne ude på Strandvejen blive modtaget af store orkestre, som spiller op til fest i Aarhus. Så vil jeg sådan indledningsvis lige sige, at Klasserejse Aarhus, det bliver, så vidt jeg ved, det første arrangement i Danmark. Det første arrangement måske i Europa, er ikke helt sikker, men det vil jeg tro, at det er, som bliver CO2-neutral. For lidt mere detaljer vi om det lidt senere, men vi vil simpelthen få lavet en aftale med E3 Light om, at vi bliver neutral i forhold til udslippet af CO2 i forbindelse med det ca. 7.000 liter benzin, som der bliver brændt af herude. Vi har jo et ry og rygte her og i Aarhus Kommune på at være det reneste bilsportsarrangement, men også det reneste arrangement som sådan i Aarhus. Vi går meget ind for ren by. Og derfor gør vi det, at vi onsdagen før løbet, der gør vi rent, sådan at vi kan være her for ja, dem, der har været der tidligere. Så vi starter rengøringen allerede ugen op til Mindeparken og det omkringliggende, og så bliver vi ved simpelthen indtil vi er færdige, så vi kan få det reneste arrangement i Aarhus. Vi har lånt af røgmanden her den talende skraldespand, som vil gå rundt og snakke lidt til folk og bede om at få skralde ned i skraldespandene. I forbindelse med selve det velgørende og det velgørenhed, jamen der ved jeg, at nogen har lavet nogle arrangementer ude omkring, hvor der kommer hospitalsloven og andre, så det bliver virkelig noget velgørenhed i arrangementet her. Vi har også i Klasse Græs indgået en samarbejdsaftale med Børnesikkerhedsfonden, Børnetrafiksikkerhedsfonden, sådan at vi kan støtte lidt af den vej. Vi har nu som status det, at vi har solgt PT, også med vejret og det hele taget betrang, så vil vi selvfølgelig gerne sælge så mange billetter som overhovedet muligt. Og vi har solgt 17.000 billetter på nuværende tidspunkt, der er skrevet papir, var det 16.000. Nu er det 17.000 billetter, som der er solgt til Klassefred i forsat. I løbet af denne uge vil vi lukke for salget af billetter til tribuner, i det vi simpelthen ikke har plads nok til at sætte flere tribuner op i forhold til det mennesker, der kan
kan være på den. En af grundene til, som vi kommer ind på senere, at vi har lavet en investeringsplan, som gør, at vi gerne vil omlægge banen, men det kan I få næste gang. Vi har på nuværende tidspunkt cirka, det er sådan en smule usikkerhed, men 1-2% eller noget i den forbindelse, men ellers kommer der 10.000 spisende gæster til Classic Race Aarhus. Jeg tror, at jeg skal lade panelet heroppe sige et par ord til jer om hvorfor og hvordan at de er engageret i Classic Race her. Og jeg tror, vi starter med vores hovedsponsor, Morten Dissing, Ars Forsikring. Tak, Niels. Jamen, jeg skal gøre det kort, men samle lidt op den tråd, som du sagde, Niels, at Ars Forsikring har det været utroligt vigtigt, som et kundeejet mindre forsikringsselskab og finde et arrangement, som havde et større formål, som vi kunne bakke op omkring. Så derfor var det helt oplagt, at arrangementet her, at det så har børn og profilsikkerhed og omkring energi, altså var det et formål, vi på alle måder kunne se os selv sammenlignet med. Da det så også samtidig er et arrangement, der er arrangeret omkring Aarhus, men gælder hele landet, præcis som vi gør som forsikringsselskab, nemlig tegner forsikringer i hele landet til private kunder, jamen så opfyldte det også det krav for os, at vi kunne være lokale, men samtidig også være ude i hele landet, som resten af vores forretning. Vi ved jo også, at de kunder, der kommer her, er kunder i vores målgruppe. Det er den ganske almindelige danske familie, som tager deres drenge og deres piger med og skal ud og have en rigtig god oplevelse. Og vi har haft utrolig meget glæde de første 2 år, vi har været med, og regner bestemt også med og kan kigge ind i fremtiden. Så med det vil jeg sende det passion videre, Niels. Godt. I Classic Race har vi 21 ambassadører. Vi har ambassadører i Aarhus, på Fyn, på Sjælland, i Tyskland, og en af dem, der er mest kendte, vil jeg sige her, det er Martin Jørgensen. Martin Jørgensen har vi udnævnt som ambassadør for 2 år siden. Han har ikke fået en ny 12-nålse på endnu, men det får han straks herefter, sådan at det er på plads. Og Martin, godt lige, du lige kunne komme lidt væk fra fodboldspillet og tankerne om i aften, så lidt om biler. Ja, dengang Niels i sin tid spurgte, om jeg havde lyst til at være ambassadør, så var det faktisk ikke så svært. For efter lidt over 12 år i Italien, så var jeg blevet bidt af en gal rød Ferrari og blev motorsportsinteresseret. Der var velgørenhed i det også, og jeg har selv 2 små børn, så det vil være rart, at vi andre lærer at køre ordentligt i trafikken, samtidig med de lærer at begå sig i trafikken. I det med at få et så stort arrangement til Aarhus med motorsport, synes jeg er utroligt godt set. Det var noget, der man skulle rejse langt for at opleve ellers. Der er frygtelig langt til København, det ved vi alle sammen. Og så, hvad I andre ikke ved, det er, at Niels han faktisk har lovet mig på et tidspunkt, når jeg stopper med fodbold, at jeg kan komme ind i hans racerteam. Og så bliver det rigtig, rigtig spændende at være til Classic Race Aarhus. Så, men jeg håber, at vejret er sådan her også i juni måned. Og jeg er glad for, at jeg ikke kom med til EM i fodbold, fordi så er jeg i hvert fald sikker på, at kunne være til stede. Så det var for min tid. Nå, skal jeg låne guldpanden igen, fordi kontrakten, vi lavede gang i sin tid, er helt guldig i kanten og ligger hernede. Kan vi gemme den lidt? Ja, jeg tror, vi gemmer den på øjne. Okay. Det var ambassadør sin. Så er det sådan, at vi jo har indgået en aftale, som jeg indledningsvis sagde, med Aarhus Kommune om at planlægge 5 år frem i tiden. Og der har vi fået rådmanden for vejene her, de veje, vi jo låner rundt omkring, men også i øvrigt repræsentant for kommunen i forbindelse med Classic Race Aarhus. Ja. Jeg vil gerne sige tak til Classic Race Aarhus fonden og præsidenten Niels Brøndner for at fylde arrangementet ud i vores by. Vi vil jo gerne være internationale i Aarhus. Vi har store ambitioner og visioner, og de er rigtig gode, men hvis vi skal måle os på internationalt plan, så nytter det ikke kun at have ambitioner og visionerne. Det betyder også, at vi skal fylde noget i vores by, der giver byen liv og byen puls. Og et af de arrangementer, der kommer til byen hvert år, og forhåbentlig også de næste 5 år, som vi laver aftale om, det er Classic Race Aarhus. Det er vi rigtig glade for at kunne støtte op omkring og være med til at give rammerne for byen. Dels af hensyn til den gode
baggrund for fonden, men også i forhold til den store opbakning, ræset har blandt erhvervslivet og borgerne her i byen. Det synes jeg er rigtig, rigtig positivt. Jeg vil jo ikke sige til dig, Niels, klar, parat, start, fordi du er langt fra start. I er tæt på mål i klassekreds Aarhus i forhold til de målsætninger, I har på billetsalg og andet. Logistikken fejler heller ikke noget, det kan vi også se på vejret i dag, så det er jeg sikker på, at det også vil blive om en måneds tid. Jeg håber, at vi kan være med til at skabe de rammer som kommune i forhold til at støtte op omkring jeres arrangement. Det er vi kun glade for, så tusind tak for det. Tak for det. Og okay, jeg kan sige, hvis I kører lidt længere sydpå, må det være hernede, så vil I kan se, at der er et vejarbejde i gang. Det er et vejarbejde, som retter banen ud, så det bliver en endnu hurtigere motorbane, der ligger hernede. Svinget nede ved Yrenæs dernede er ved at blive kortet lidt af, sådan at der kan være to biler på vej rundt og nogle rigtig gode kampe, så jeg er sikker på, at der kommer rigtig meget publikum til at stå dernede. Det er rigtig dejligt at se, at man gør det rigtig godt, og jeg tror, der graver en meter af dernede lige nu. Så en kombination af den daglige trafiksikkerhed, som borgerne har byens beboere, der er hernede, har ønsket, fordi at det var ligesom blevet en smutvej, det gør det, at den i dagligdagen forhåbentlig kan undgå nogle uheld, der har været flere uheld med, og så bliver det rigtig godt for klassekreds også, i det passer fint og godt. Så jeg kalder det en win-win-win situation. Det er rigtig godt. Ja. Jeg var inde på før, at jeg nåede mange ting, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg lige skal tage den. Det er, at vi får danske Formel 1 til Aarhus. Der bliver nogle danske kører, som skal ud og køre Formel 1, og det bliver Flemming Victor Andersen, som skal ud og køre Formel 1. Samtidig er det, at vi har lavet en aftale med Flemming Victor om CO2-neutraliteten i forbindelse med motorløbet. Flemming Victor Andersen. Tak for. Jamen, jeg står sådan lidt i som repræsentant for forskellige former, kan man sige. Først og fremmest så repræsenterer jeg E3Light, som er en af noget af Europas største producenter af lys, og især specialiseret i energibesparende lyskilder og lyssammenslutninger og opsætninger. Vi er faktisk en lokal Aarhus virksomhed, måske relativt ukendt, men ret stor inden for det, vi nu laver. Og vi vil gerne bakke op om de lokale initiativer, der nu har blevet taget, og især her omkring Classic Grace Aarhus. Det er jo efterhånden blevet en ret stor lokal og ja, også national begivenhed, og efterhånden også faktisk international, og jeg håber også bliver endnu mere større international begivenhed. Men det er antal racerbiler, man ser, der bliver tilmeldt, og i forhold til det løb, man ser på europæisk plan. Så det går den rigtige vej. Og netop på grund af vores fokus på energieffektivitet, så var det oplagt, at vi skulle sørge for, at Classic Race det blev CO2-neutralt løb. Og derfor har vi købt CO2-kvoter, som vi så neutraliserer, det vil sige, vi simpelthen smider dem væk, således at der er andre, der ikke kan bruge de kvoter, og gøre løbet neutralt. Det svarer cirka til de kvoter, der er købt, det svarer cirka til 8.000 liter benzin, som vi neutraliserer udledningen af. Og ikke mindst så er det også vigtigt for E3Light, at vi ved, at vi i forbindelse med vores sponsorat og støtte til Classic Race Aarhus, støtter en non-profit fond, som Classic Race Aarhus er. Og netop formålet med, at det er grønne miljø og til grøn forskning inden for bilomstillingen sidste år, og i forhold til trafiksikkerhed i Østjylland i år. Sidst men ikke mindst, også at vi har en masse mennesker, tusindvis af folk, som kommer og får en rigtig god dag, familier, lokalfamilier, som hvor det kan gøre en forskel. Det er vigtigt at bakke omkring. Dernæst, så står jeg her i form af, som racerkører, for teamet E3Light Hope Racing. E3Light Hope Racing er et team, som skal rejse penge til velgørende formål igennem de race, vi deltager i. Og igen så er Classic Race Aarhus en god anledning. Og vi vil møde op med 12 biler. 3 Formel 1-biler. Så vil vi møde op med 6 sjældne klassiske Porsche.
Nielle Shop vil være i serien 5 styk og en enkelt 356, som holder ude foran i ring. Og så er vi med op med Porsches topmodeller. Det er produceret Porsche GT, GT2 RS og GT3 RS, som er begrænset limited editions og 200-500 stykker er kun lavet. De nyere modeller af biler vil blive brugt til at køre velgørenhedskørsel for kræftramte børn ude fra Skejby sygehus, som kommer her ind til byen og får nogle ture i de her biler. Formel-bilerne, der vil jeg være chauffør på den ene af dem, Henrik Christensen vil være chauffør på den anden. Og der kører vi i barracer fra 2004. Det er den bil, som Jensen Bonden, han blev nummer 3 i 2004 i samlet Formel-sæson, og vandt en anden plads på den plads i det Construction Championship, som man også har i Formel 1. Og det er simpelthen de originale biler, der er. Vi taler om biler, der har 650 hestekræfter og kører 0-200 på 5 sekunder. Så det er relativt muskuløse biler. Tak skal du have. Og både nationalt og også internationalt, fordi der kommer både tyskere, svensker, nordmænd og englænder selvfølgelig hertil. Og det, at vi er ved at blive en smule internationalt, kan man sige på scoren på vores hjemmeside med 2,573 millioner. Claus Bæk, formand, direktør for Aarhus Cityforening. Du skal lidt frem i lyset. Ja. Ja. Jeg vil egentlig gøre det relativt kort, fordi at det meste er jo faktisk sagt. Jeg vil bruge et par ord, og så vil jeg sige, at gøre idé til virkelighed, det er ikke altid det er let. Og der synes jeg også, at der er alt muligt grund til her i dag at takke, kan man sige, først og fremmest Niels, som jo var med til i allerhøjeste grad at bære idéen ind i vores gruppe. Men ligeledes også kommunen, samarbejdspartnere, sponsorer og ikke mindst de rigtig, rigtig mange frivillige, som vi jo har omkring løbet her. Jeg synes, det er en fornøjelse at se, hvordan løbet år for år udvikler sig til noget, som ikke bare er nationalt, men nu også internationalt. Og som Benjamin var inde på, sætter fokus på Aarhus i forbindelse med en helt speciel event og oplevelse, som heller ikke umiddelbart kan kopieres af andre byer. Jeg repræsenterer jo byens butikker og restauranter og lidt kulturliv, og derfor er det selvfølgelig også en stor glæde at kunne medvirke til at trække flere mennesker til vores by og se dem bruge flere og flere penge år efter år. For jeg er sikker på, at selvom løbet foregår herude i de her fantastiske rammer, vi har på Strandvejen, så vil vi også se rigtig mange af de gæster, specielt de internationale gæster, i byen. Så det giver også omsætning til butiks- og handelsliv. Så lad os alle sammen se frem til et fantastisk løb og rigtig mange mennesker i byen i juni måned. Lad os håbe, at det er mere som i dag. Tak. Afslutningsvis vil jeg sige, at der står en masse biler udenfor. Nogle helt specielle, vil jeg sige. Jeg tror, at dem, der ejer dem, er de fleste af dem, er til stede, så der vil man kunne gå hen og få en snak omkring dem. Dog vil jeg lige sige lidt om enkelte af bilerne derude, nemlig den store Cadillac, som står derude. Det er en, vi har lånt på Fyn, nu hvor den op til daglig står derovre i samlingen. Den bil derude, det er den bil, der i maj dagene i 45, der er nogle mennesker, der aldrig glemmer de dage. Det var den, der kørte Montgomery til ind i Danmark, og hvor han blev hyldet deromkring. Og så er det den bil, som kong Christian den 10. Har kørt i flere gange. Så ylder jeg til sidst, der er lige en tak til Skov, fordi de er så venlige at lægge hus til. Og er så venlige, at vi under løbende har et rigtig godt hovedsæde her på Filtenborg Palæet. Det er rigtig dejligt, vi synes, omgivelserne passer lige præcis til klassikeræs. Så tak til dem. Så vil jeg også gerne sige tak til slagteren, fordi han har sendt lidt mad op til os. Så der er fri til selvbord, så kan man ikke klage over betjeningen ved, når det er sådan. Så der er I velkommen til at tage lidt at spise, og så er der også lidt vand et eller andet sted i Søren, hvor er. Inden så kunne jeg lige tænke mig at høre, om I vil vide en smule mere om bilerne, fordi så kan Ole meget hurtigt lige fortælle lidt om de forskellige biler, som kommer til selve løbet. Jeg vil lige bruge 2 minutter på det, og så gå i gang med maden, og så individuel snak med
dem, der står her, og selvfølgelig alle dem, I har lyst til at snakke med. Skal vi lige høre bare lige lidt om, hvad der kommer ud over dem, vi har snakket om? Ja, jamen, jeg vil da meget gerne prøve, så nok jeg har svært ved at gøre det kort, når man er så begejstret for den anmeldelse her. Vi har delt løbet op i cirka 10 klasser. Starter med sjældne sportsvogne fra 50'erne. Helt unik. Du har ikke set et løb af den karat i Danmark nogensinde før. Jaguar C-type, Jaguar D-type, Ferrari Testarossa, Aston Martin DB4, DB2, Porsche Speedster osv. Helt unik og bliver en fantastisk oplevelse og en fantastisk lyd. Det ser jeg selv meget frem til. Derudover har vi selvfølgelig sportsvognen fra 60'erne, vi har standardvognene, Lotus Cortina, som Prins Joachim kører i, vi har standardvognene fra 70'erne, BMW, Ford Escort osv. Alt, hvad man kan huske fra den tid, og som er utrolig flot. Så der er rigtig meget at glæde sig til. Derudover vil jeg ikke undlade at nævne, at vi også har en masse berømte kører. Peter Lipp kommer, en tysk Porsche-kører, der har vundet Le Mans, kommer at være med i den. I klasse E, Kasper Elgaard kommer med. Bjørn Valdegaard, rallyverdensmester fra Sverige, er med. En af de moderne yngre Le Mans-kører, Allan Simonsen er her. Jan Magnussen er her. Jackie Oliver, også en mange gange Le Mans-vinder, kommer og kører med. Michel Nykjær, kendt fra World Touring Car, kommer. Og så selvfølgelig Erik Højer. Jeg tror, det er 21 gange dansk mester. Er det ikke sådan noget lignende? Ah, 15. Er det kun 15? Det er kun 15. Okay. Og så har vi selvfølgelig opvisning af motorcykler. 50'erne, 60'erne, lige op til 71. Og vi får et meget spektakulært show med scootere fra samme periode. Jeg ved ikke, om I lige lagde mærke til det, men Vestbanen derude, den er fra 63, tror jeg nok. Og der kommer en hel flok entusiaster klædt ud i tidstypisk tøj og giver et show på deres fine køretøj. Sidst, men ikke mindst, så får vi 10, 11, 12 Formel 1-biler på banen. Og dem, der var der sidste år, ved, hvor fantastisk det er at høre sådan en bil trække op af Oddervej. Lyden er ubeskrivelig. Og det ser vi også alle sammen rigtig meget frem til. Hvis der er nogen, der har spørgsmål til deltagerlisten, så er jeg meget gerne behjælpelig med at forklare tingene. Men derudover vil jeg så sige, at vi allerede nu, en måned før løbet, har 170 anmeldte biler. Og nogle af klasserne, dem lukker vi faktisk snart, fordi vi må ikke have mere end 40 startende biler per race. Så der er en, der er oppe på 5 eller 36 nu, så man skal virkelig skynde sig, hvis man skal nå at deltage i den klasse. Kort. Tak for det. Præcis. Basisregel og organisationer er selvfølgelig ikke, at det alene skal være klassiske biler fra Danmark, som det er primært nu. Der er også nogle internationale, men vores vision er, at der bliver lavet en international gadeturnering fra forskellige byer i forskellige lande. Vi tænker på Berlin, en by i Sverige, by i Tjekkiet, som er kulturhovedstad 2015. Det vil passe fint i forbindelse med Aarhus, Spanien, Tyskland eller noget andet. Så det arbejder vi på, at det kan blive sådan, at vi kan blive en del af et europamesterskab. Tak for nu.